Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den sidste Gæt hvad du får ud over dig. Jeg er blind. Det er også. Og hvis ikke du har set de to tidligere, så går det simpelthen ud på, at vi får dem her ned for øjnene. Vi kan absolut ingenting se med dem her på. Og så får vi hældt en væske ud over os. Så skal vi ligesom prøve at dufte os frem til, hvad er det, vi får hældt ud over os. Og gætter man, hvad man får hældt ud over sig, så bytter vi plads. Gætter man det ikke, så får man hældt flere væsker ud over sig, indtil man gætter det. Og herovre ved siden af os, der har vi et par 50 ting, hvor vi skal bruge cirka halvdelen af dem. Vi går igennem 25 ting, og så stopper vi første gang, der er en, der gætter, hvad man får hældt ud over sig. Og jeg har selvfølgelig Molle med i dag. Ja, jeg gider ikke. Nej, det gider jeg heller ikke. Nå. Tak fordi I er med. Og vi har gjort det en lille smule sværere den her gang, fordi herovre ved siden af, der er en masse forskellige, men stadigvæk ens ting. Så der kan være for eksempel 4 forskellige Red Bulls, 5 forskellige øl. En masse ting, der bare minder om hinanden, så det her, det bliver rigtig svært. Og hvis I kunne tænke jer at se mere, der minder om det her, men overhovedet ikke, så smid vi den et like, fordi jeg har en god idé. Nå, er du klar? Ja. Så skal jeg den der lort ned for en. Nå ja, sidder og kigger med, hvad du tager. Det må du ikke. Jeg skal lige kigge på, hvad jeg skal have. Jeg tager den her. Om mit øre. Som vi nok kan høre, så er vi nødt til at åbne, for ellers kan hinanden høre, hvad det er, man tager. Og klar? Ja. Øj, hold. Jeg kan godt genkende den her lugt. Nå. Det er sådan en Sunjoy, men jeg ved ikke, hvad det er med. Der er 3 eller 4 forskellige. Ja, måske. Det der, det er Sunjoy med appelsin. Det er forkert. Nå, hvad er det så? Det er Sunjoy med tropical. Åh. Jeg tror, vi tager den her. Er du klar? Ja. Og... Det løber lige ned til pjævs! Jeg kan i hvert fald lugte sodavand. Jeg kan lugte sodavand, fordi det bruser. Ja, jeg kan lugte på brusen. Ja, okay, fint. Er det en ananas sodavand? Er det gældet? Ja. Det er fandme forkert. Hvad er det? Det er Pepsi Max med lime. Hvad? Det lugter overhovedet ikke af Pepsi! Jeg tror grund til, du siger ananas, det er måske fordi det er blandet med det der andet, der det der Sunjoy. Nå, det var nummer 2 ting. Ja, det var godt nok fedt. Ej, jeg kan mærke, der er et eller andet væske, der sådan løber ind i min brille over i venstre øje. Den ligger bare lige stille og kugler luren. Ah! Er du klar? Ja, hvad er det? Det er en øl. Det er så tydeligt at lugte. Nå, det mener du. Mm-hmm. Men den er også lidt svag i det, faktisk. Er det sådan, hvad er det, den hedder? Blank? Ja. Er det den? Nej. Hvad er det for en? Det er Royal. Er det? Royal Classic. Det var nummer 3 ting. Når jeg kigger over, ud på de ting, der er at vælge imellem, så tager jeg faktisk regnet med, at det vil være sådan semi-nemt. Jeg tager den næste ting! Hvad fanden er det? Jeg har ingen anelse. Hvad er det? Jeg lige tisse en kop og hælde ud over dig. Det kunne godt lukke sådan. Seriøst, hvorfor er jeg ingen anelse om, hvad det her det er? Sidder jeg og tænker øl nu, fordi jeg fik øl før, og så er der kommet lidt en duns tilbage. Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er den der Casablanc øl. Det er forkert. Hvad er det? Det er den der chocomel-kakao-mælk. Hvad? Der er ingen lugt af kakao i det der. Der er sådan lidt bræk lugt over det. Hvorfor er du det? Det var nummer 4 ting. Jeg er klar til den 5. ting. Så giver jeg dig den 5. ting. Fortnite Battle Pass. Nu kæft. Hvad er der? Fortnite Battle Pass. Det var Fortnite Battle Pass. Jeg har ingen anelse. Altså helt ærligt. Kunne det her være en mandelmælk? Det vi gætte. Nej. Hvad er det? Det er en Pepsi Mango Max. Prøv at lugte det, så kan du godt lugte det. Ja. Jeg finder lige næste ting. Tak. Dynamic Hulfest! Er du klar? Ja. Fy for satan. Ja. Hvorfor lugter det ikke noget? Det stinker. Og din fløde. Er det igen? Ja, jeg synes ikke, det lugter noget. Det er fandme ikke fløde der, fy for helvede. Hvad er det så? Det er hyldeblomst uden brus Rynkeby sodasaftevand, hedder det. Prøv lige at nu tænker den op til din næse. Øj, hvor klamt. Det stinker bare dums. Jeg synes ikke, der er nogen lugt, der ramt ned over mig. Altså, det er ikke nu pisse klam! Ja, lige nu er jeg, det er rigtigt. Hold da skæft. Rolig nu. Bare stille og roligt. Lige træk vejret sådan. Var det bedre? Fuck!
Jeg spiser 100 kiks! Du får den næste her. Ja, ja, ja. Øj, det er et øl mere. Uha. Er der gulddame? Ja. Den gætter jeg på. Ja, det er rigtigt. Er det? Ja. Åh, thank f***, man. Jeg synes, det var sådan en meget kraftig lugt, når jeg tænkte, så simpelthen det være sådan en klam dame. Gulddame er ikke noget for mig. Nej, det er det heller ikke for mig. Vi bytter plads. Nej, hvor er min røv kold. Det er jo helt vildt. Åh, ej, og det bliver bare ikke bedre at sætte mig ned, som om jeg får en våd olfer, der er en bruser, der ikke er varm i 3. klasse. Meget specifikt. Ja, okay. Jeg har ikke engang kommet til at spise en skovsnegl. Ja, det var faktisk mit kæledyr. Og vi siger lige, Hej for træets grønne tår! Der er noget væske i Mollers hår. Er du klar? Nej. Hvad fanden er det? Prøv lige at give mig noget med. Ja, i stedet op der. Det er koldt. Det er watermelon Red Bull. Du er f***ing pæk lort irriterende. Jeg kunne lugte det med det samme, men jeg var sådan lidt... Ej, det kan simpelthen ikke passe, at han har taget den som den første. Det ville være dumt. Jeg har ikke lugtet til den før. Det er koldt i nakken. Det er vådt her, hvor du har sat. Ja, hvorfor mundt? Jeg har sådan en helt grillfest i hovedet. Grillfest? Ja, hvor der åbenbart er blevet drukket rigtig mange bajer og kastet op ud over det hele. Kan du lige forklare dem, hvad det er? Det her? Ja. Flødeskum på en flødekage, det kan jeg ikke lege, nej. Klar? Ja. Det lugter helt surt. Hvad er det? Er det der fuse tea? Nej. Ej, løgn. Det er næste i. Oh my god! Nej! Vi har to forskellige is-tea med. Er det den forkerte? Ja, det er den forkerte. Du skal jo huske at drikke det jo. Du skal jo ikke hælde ned i din bluse. Ding, ding. Hvis jeg nu slår dig på maven, du tror, så du kaster is-tea op. Ja, næste ting. Hvor er det pisseirriterende. Det var en 50-50 chance, Gulle. Kan du gøre det rigtigt? Nej, for du er for dum som lort. Gulle, han er dum som lort. Hele natten lang. Hey, baby. Må jeg få lidt mere? Det er som om, det ikke har nogen lugt. Det svier. Det er sodavand, der svier. Det er sådan noget citrus. Det er... Er der en squash? Ja. Og der er en ananas. Ja. Det er det eneste citrus, der er, er det ikke? Ja. Er det ananas, sodavand? Nej. Hvad er det? Jeg løg for dig. Hvad? Der var en citrus mere. Hvad var det? Citron. Jeg går ud og skyder en blind mand. Det er fandme ondt. Ved du hvorfor? Næ. Fordi han ikke når at se den komme. Ved du hvad man kalder en blind mand? Nej. Det er lige meget, han kommer aldrig, når man kalder ham alligevel. Eller, jeg mener en blind hund. Nej, en død hund. Hvad fanden snakker jeg om? Jeg tror, det er dig, der får hele det her lort ud over dig. Bare mistet hjernesætteren. Nå, det var ting nummer 3. Så er det sgu da klart, den sviger sådan. Ja, fordi det er det, der tager travlen. Ja. Det her, det er den næste ting, Gulle han fejer. Tralalalalala. Er du klar? Ja. Ej, fy for helvede. Hvad fanden er det? Ej. Nøj, det er vummel. Er det mango juice? Nej. Hvad er det så? Det er passionsfugt juice drik. Ej, og det var så f***ing tæt på. Prøv lige at smage det. Ej, det ulækkert. Er du klar til den næste ting? Ja. For 19 dage siden, der fik jeg en røvfuld af en mand, der hedder Lars Lucy Lissi Nars. Ud af det. Ud af det. Åh, det sviger, er det, er det, er det... Jeg laver lige en fodboldspiller der. Er det appelsinjuice? Hvad for en af dem? Appelsinjuice, der er en appelsinjuice. Okay. Er der flere appelsinjuice? Ja. Hvilke? Teknisk set, men det er appelsinjuice. Er det? Ja. Oh my god. Det her, det bliver den, du får nu. Er du klar, Molle?
Jeg glæder mig allerede til den gode sang. Barn er født! Det kunne du godt høre alligevel. Det kunne høre meget. Det var ligesom, om du bare satte den op ved siden af mine ører og åbnede den. Skål, Molle. Hvad er det her? Det er fandme noget, der er koldt. Lidt tabajer. Lidt tabajer? Hvad fanden er det nu, der er tilbage? Der er Blank og Carlsberg, ikke? Ja. Jeg tror, det er Carlsberg. Tror du, det er Carlsberg? Ja. Det er fandme irriterende, det er ikke. What? Det er fandme lige før, man tror, du snyder. Det skulle man fandme tro. Hvordan snyder man? Jeg har fandme en øje i min kind. Det er fordi, jeg kan kigge ud af albuen. Det er super nederen vej, det her. Jeg dufter en lortefest. Vi skal til ting nummer 14. Selv hvis jeg gætter den her rigtig i går, og hælder resten af tingene ud over dig, så tror jeg stadig, jeg er den, der har fået mest. Det tror jeg også, du er. altså, det er jo en kakaomælk, men jeg ved ikke, om det her det er... Hvad er det, vi har tilbage? Er det kokke og Mathilde? Ja. Er der flere? Nej. Og der er ikke flere. Nej, det er det Mathilde kakaomælk. Ja. Ja! Thank... Og vi bytter plads igen. Der er ikke en god øje. For satan, min haleben! Men det her, det får Molle ud over sig nu. Ja. Og vi siger... Blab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 l
Der er ikke noget browse in. Ej, fy for det helvede. Det stinker medicin. Det gør det faktisk. Og jeg kan næsten ikke blinke med mit højre øje, fordi det er så klistret. Det stinker sådan noget, sådan noget medicin, man fik, dengang vi var små. Noget altså flydende penicillin. Er det gæt? Nej, det er det ikke. Men det er det, det dufter. Jeg googler, er det flydende penicillin? Har du købt et eller andet ost eller sådan noget? Sådan noget hytteost eller sådan noget? Ja, der er et par stykker. Jeg tror, et par stykker? Nej, okay. Der er en. Jeg sad og kiggede på fløde, men det er jo ikke ost. Er det ost? Det der flødeost, det er jo hytteost. Det er altså, der er en salatost i tern. Ja, det er den, jeg tror, det er. Du tror, det er salatost i tern? Ja. Sådan mig igen. Det stinker af flydende penicillin. Jeg havde to gæt, og det ene var rejevand, men jeg kunne bare lugte, at det ikke lugtede rejevand. Jeg har ost i en pomerant. Det er ikke noget, der hedder af dig. Nå, tag din brille sammen, så går jeg i gang igen. Fy for helvede, det stinker af flydende lort. Er klar? Det her, det er den næste, der kommer. Ja, okay. Fem flade flødeboller på en flødeboller. Nå, okay. Fy for helvede. Hvad er det? Er det noget, er det, det er sådan et eller andet mælkelort? Er det en A38? Nej. Hvad er det? Ja, det er sgu ikke. Det er en vild yoghurt, men jeg tror sat, men den er lidt for gammel. Ja. Bare væske, der røg ud af den. Må prøve at se. Se, det der, det er først kommet nu. Alt jeg har hældt ud over dig, det var flydende. Den er kun 2 uger for gammel. Saltsyre i øjnene, det er det fedeste. Hej! Saltsyre i øjnene, det er så mega fed. Hej! Er det mango juice? Nej. Hvad er det så? En tropical juice. Ej, hvor er det? Er der overhovedet mango juice? Ja, der er en mango juice. Ej, ens hovedbund begynder sådan at klø af det der ost. Det klør helt. Det sviger det der ost. Jeg synes alt sviger. Klar? Ja. Har jeg købt saftvand? Ja. Hvad har jeg tabt? Er det hindbær, eller er det saftvand? Nej. Hvad er det så? Det er raspberry sunjoy. Det var fandme nederen. Kæft, det er så godt. Man kan bare se, hvordan du er sådan... Der røg bare ned i munden på dig. Nå, jeg finder lige ting mere. Ja, tak. Så gud, nu er det ting nummer 4. Der er fløde på det ræs! Kom med det. Der er fløde på det ræs! Det har sådan lidt andet. Det dufter som om der er brus i eller sådan noget. Men det mærkes ikke sådan. Er det her mango juice? Nej. Sådan der, du vil fandme gerne have den mango juice, hva'? Det var ananas. Det kan sgu godt lukke nu. Jeg gætter på ananas. Det er den! Er det er det er det den asti?
Nej. Hvad så? Det er værdigt. Strawberry sparkle. Åh, oh, det sviger, mand. Jeg synes, der var et eller andet, der sagde puff. Så det jeg tænkte, det var måske en prop. Det var den her. Nej, hvor er jeg elendig til det her i dag. Men fordi du har snydt alle de andre gange, Tom. Ja, selvfølgelig er det det. Det er elendig! Ah! Nej, det gør sgu da ondt. Det var lige før, min tromme hende faldt sådan ud. Det er en anden af sodavand. Nej. Ah! Jeg synes faktisk, den dufter lidt af aprikos i 2 sekunder. Aprikos? Jeg synes, den dufter af af for helvede, den brænder. Ja, hvor har vi dog en fest. Tænk en baby, og lyd nat. Du skal nu udsættes for denne her drik, der er i yndig land. Det er mandelmælk. Jeg kan bare dufte med det samme. Prøv lige at dufte til det. Du kan bare dufte med det samme. Ej, ja. Det lugter sur sukker. Ja, præcis. Keep my wife. Undskyld, hvad sagde du? Ved du godt, hvordan de har fået ordet mandel på engelsk, eller på dansk? Fordi det hedder jo almond rigtigt. I helt tilbage i sådan 60'erne. Der sagde man også almond. Så var der en mand, han hed mand til fornavn og øl til efternavn, så opkaldte de efter ham, fordi han lignede faktisk en mandel. mandel! Men hvorfor havde begyndt at hedde mandel drik? Nå, det var bare fordi, de lavede drinks ud af det. Nå, hvad skal jeg have, Molle? Jamen, jeg ved det jo ikke! Kom med det, Charles. Nej, hvor er det surt! Er det A38? Helt rigtigt. At det er det fandme ikke. Hvad er det? Det er rejevand. Ej, fy for helvede! Det er ikke engang sådan salt, det er bare surt! Vi skal til nummer 24! 24?! Så er vi snart færdige. 24! Vi er snart færdige, du er godt klar over, ikke? Hvor er rejevand i hele min hjerte. Så skal vi aldrig lave det her igen. Slap dog af! Ja, okay, sorry. Ellers er jeg fandme nødt til at smadre dig med et eller andet, der går ondt. mus. Det er... Ej! Det sviger! Det er aprikos, men... Det er forkert. Nej, er det? Ja. Nej, det er rigtigt. Det er en af de bedste billige sodavand, man kan få. Ja, det er så. Vi har forklaret det lidt forkert til at starte med, fordi det er sådan, at den næste, der svarer forkert, så stopper videoen. Ja. Fordi vi fortsætter slinger, der bliver svaret ja, fordi så... Det er jo lidt nederen, fordi altså... Jeg har svaret ja til det. Så må jeg hælde ind ud af dig, Mål. Nej, nu må du ikke, fordi vi er en klud. Præcis. Ja. Så det vil sige, hvis jeg gætter den næste forkert nu, så er videoen slut. Ja. Men hvis jeg gætter den rigtig, så fortsætter vi. Ja, så må han også hælde ud over mig. I forstår det nok, ikke? Yeah. High five, man. Okay. Ja, yeah, high five. Det var skide godt, det der. Nej, hvor er det svært at finde ting nu. Nå, Molle, du skal have den her, og det er en Lille Peter Edderkop! Med sko. Er det A38? Ja. Det var bare den sidste fede væske, der var. Jeg har ikke fået en, jeg ikke har gættet i dag. Du er så irriterende. Det var bare... Det var fordi, jeg tænkte... Det var fordi, jeg tænkte, det var den sidste tykke væske, der var. Så er det på med brils. Ah, nu er vi ude i det igen. Vi fortsætter stikken og gætter forkert. Yeah. Wow. Ja, rolig. Hvad fanden er det? Jeg tror ikke, der var flere tykke tilbage. Er det fløden? Ej, det er det ikke. Nej. Det er den her, der er blevet pisset for meget for gammel. Ej! Jeg troede, det var fløden, der blev klumpet. Ej, hvor klamt. Hvor... Det er ud over mig. Ej, hvor klamt. Ej. Det var værre sidste gang. Der, hvor det var...
Først fik du en mælk over, da du var gammel, og så fik jeg en kernemælk over, da du var gammel. Ej, fy for helvede, mand. Det betyder, at vi er færdige. Jeg var faktisk helt ked af, at de var for gamle. Det er jo godt lige, at du ikke sådan en lille shake. Fandme ulækker. Og hvis du ikke har set det nu, at vi er ved at være tæt på 200.000 subs, så skynd dig ned og trykke abonner, fordi der kommer en fed 200.000 subs-bissen, når vi rammer det. Og udover det, så husk at følge Moller og smid et like, hvis du vil se mere som det er. Og så ses vi igen på næste lørdag. Og indtil da, så please! Har du noget, jeg kan springe den her med? Så tror jeg, at den er flad som pancake.